Nej. Hvad så der? Det er dumpraps her. Lige fredet med. Ja. Undskyld, at der ikke er kommet nogle videoer lige for tiden. Jeg er meget ked af. Vi er simpelthen bare pisse stresset, og vi skal pisse meget, så det må jeg mega meget undskylde. Men vi har lige lavet nogle videoer, sådan kanel-challenge. For det er sygt. Nå for det går så ondt. Ja. Er du sindssygt? Jeg var lige ved at dø, mand. Det var sådan... Jeg var lige til at brække mig. Så er der kanel-challenge. Woo! Så er det bare i gang. Regine og Anne. Lige en ting til jer. Fuck jer. Prøv lige det. Så er det lidt mit. Fuck. Det er sgu da svært, det her. Hvordan fanden får du det ud? Var der? Så er vi klar. Klar. Det er 3, 2, 1. God, jeg synes så fucking! Jeg vil Mikkel, det vender til noget mere vand. Desværre der ikke mere. Mere vand! Men, jeg har fået en ny kære. Jeg er fucking grim. Au. Men, men vi lover, at der kommer, at vi skal nok få den her newsvideo ud hver uge. Det kommer der. Det lover vi. Det kan godt være, at det ikke lige er mandag, den kommer ud, men en dag. Dem må vi tage til os igen. Men den dag, vi har tid til det, får vi det gjort. Og så er det her nok sådan lidt vloggen på vores... Ej, virkelig. Men det er nok lidt vloggen på vores side der. Og der kommer nogle Ask Me og Ask Os. Men jeg synes lige, vi skal lave en præsentation for alle vores medvirkende. Vores kameramand, Bjarke. The camera crew. Han er lige der. Mikkel, kom Så har vi herover, vores psykopat, Mikkel. Han kommer lige der. Ja. Og så har vi en meget underlig gæstevært med. Hun hedder Nana. Nej. Kommer lige der. Det er vores crew. I må gerne få lov til at komme med som gæstevært, hvis I er heldige. Men